Hej og velkommen til dinting.dk. Jeg hedder Jakob. I den her korte video vil jeg fortælle lidt om vores Silvana pude, den der hedder Safir, som har den orange kant og de orange hoveder her. Safir puden er rigtig god til dig, som bruger medium eller large i trøjestørrelse. Og jeg ved godt, det kan være lidt forskelligt, hvorfor en trøjestørrelse man bruger. De findes jo alle mulige afskygninger. Men det er bare sådan lige en rettesnor. Og det er også godt for dig, som har brug for en pude, som ikke er alt for høj. Og måske også, hvis du sover på en madras, som er lidt til, har lidt god blødhed omkring skulderen, så får skulderen godt ned, og det er også vigtigt, så at puden ikke bliver alt for høj. Den kan godt se lidt høj ud, men den har en blød nakkestøtte hernede. Den har udskæringen hernede omkring nakken, omkring skulderen her. Du får skulderen rigtig godt ind til puden. Og så har den fiberfyldt heroppe i toppen heroppe, hvor du har mulighed for at lige op her på toppen, og så er der mulighed for at tage noget og fylde ud, hvis du nu synes, det bliver lidt for højt stadigvæk. Så det er en virkelig god pude. Du har solgt rigtig meget, og til dig, som ikke har brug for noget, der er alt for højt, så er det altså Safir-puden, du skal vælge. Husk, at du kan få et voldsomt betræk til den. Lige sådan et løst betræk, man kan sætte ud over puden, som beskytter den på en rigtig god måde. Husk, man afgiver meget fugt i løbet af natten fra brystet op efter, det er altså meget, det sidder i hovedpuden. Så det, at man lige har betræk på, man lige kan kaste med i vaskemaskinen, det er altså meget nemmere, end når man skal til at vaske puden for tit. Så det var lige det.